det gjorde ondt, men Malte, er du færdig med TikTok? Ja. Hey, Zoe! Nej! Kommer den! Da-la-la-la-la. Da-la-la-la-la. Da-la-la-la. What? Dun. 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 Han er en ny dræber i Danmark. Ja, nu er han ligesom afsted, men... Okay, nu tager kameraet. Okay. Jeg har ingen sixpack, men jeg er stadig sej. Jeg beder ham til at tegne. I tror, jeg rammer stolpen. Eller like og subscribe, hvis I ikke trykker. Okay? Så i gang. Okay, han er klar til fandme. Så nu skal I bare trykke like og subscribe. Like og subscribe! Er du færdig med at kommentere? For jeg ramte ikke stoppen. Like og subscribe. Okay, er du klar til at filme? Nej. Jo! Skal du have en baglæns til det? Ja. Okay. Det er en crazy episode. Ja, det er det godt nok. Altså, subscribe. Ikke noget. Måske det sidste gang, han laver en video. Og jeg er stadig i live. Er det okay? Ja. Så kom. Jeg er nok død. Jeg skal lave en baglæns nu. Vi kører. Det er sidste tur.